Op i gear. Ud på isen. Og fuld fart på. Der er gang i skøjtehallen, når Silkeborg Skøjteløberforenings ishockeyhold spiller kampe. Således også lørdag eftermiddag, hvor førstepladsen i anden division skulle forsvares. Jo, men det får jo bare mere lyst til at gå ind i den, give den mere gas og vise, at vi virkelig skal vinde den kamp her for at bevare vores førsteplads. En af hjemmeholdets kæmpere er Emil Hammer, men både Emil og hele konceptet med indendørs ishockey i Silkeborg er ganske nyt. For skøjtehallen i Silkeborg blev nylig bygget i 2007, og det var altså her folk som Emil startede op som silkeborgensiske ishockeyspillere. Jeg synes, det var en sjov sport, hvor man kom med nogle aggressioner også, og så ud og give den noget gas på skøjter, så startede jeg med det, og så har jeg spillet lige siden. Men selvom skøjtehallen og konceptet om indendørs ishockey er ny, så er klubben det langt fra. For igennem tiderne har Silkeborg omegn været lidt af et centrum for sport på isen, i det områdets mange tilfrosne søer har lagt is under skøjterne. For som navnet antyder, Silkeborg Skøjteløberforening af 1893, så er det en meget traditionsrig klub, faktisk en af landets ældste. Nu er ishockeyen altså sat i rammer under tag, og derfor er der store ambitioner for det nye tiltag. Vi er jo lille, hvad det angår lige nu, men jeg tror jo, fordi at man har jo egentlig en historie, hvor man har spillet på søerne tidligere og lignende, og jeg tror, der er noget grobund for en masse, og vi kan også se på de der Silkeborg-drenge, vi er med. Vi har Silkeborg-drenge med på holdet i dag, jeg tror, vi har et kæmpe stort potentiale rent faktisk. Men satsningen i det midtjyske skal ske i det rigtige tempo. Prøv lige at få lidt ro på her. Resultatmæssigt så er det jo egentlig OK, at vi fører 3-1. Men prøv at høre her, vi hænger jo i bremsen. Med endnu 2 år i anden division, som er landets 3. bedste række. Og satsningen skal ske med stor fokus på de rette værdier. Vi skal ikke blive overspillet af de gamle mænd der. Prøv nu lige, ikke? Jeg synes, det vigtigste, det er at bygge det op fra bunden af, bygge det op, så vi har en bæredygtig ungdomsafdeling, så vi ikke skal ud og hente et hold. Og jeg tror også, det er vigtigt at spille med en stor del egenavl, og så henter man lidt udefra. De planer her 18-årige Emil Hammer altså en stor del af. Lørdag eftermiddag i kampen mod Aarhus IK viste Emil og de øvrige holdkammerater dog ikke førerholdsstyrke. Efter at have ført med 5-1, endte kampen 6-6. Hvad siger du til det? Det var sgu ikke så godt det sidste her da. Sidste halvdelen af kampen, der sejler vi jo fuldstændig og går ned i deres tempo, så det kan vi i hvert fald ikke være tilfreds med.